Hej med jer, det er Emil fra John Gotfredsen. I dag der skal vi snakke om den her lækre guitar fra Hagstrøm. Den hedder en Condor, og førhen har den heddet Impala. Det kommer an på, når 2 eller 3 pickupper. Den har altså 3 single coil pickupper her, som bliver styret af alle de vilde knapper hernede. Den har lidt ligesom ingen andre guitar faktisk, en master volume og så de her knapper. Så hvis der er master volume helt op, og jeg spiller, så sker der ikke noget, før at jeg trykker på den forreste her. Den forreste her er altså en pick-up'en, der bare siger helt vildt dejligt, blød lyd, som vi kender. Så tager vi allerede den bagerste af de her. Det er altså en så boost og top og cut bund. Altså mere af de høje frekvenser, mindre af de lave. Helt vildt blød lyd får man lige pludselig. Den kan jeg faktisk godt lide at have på hele tiden. Så det gør jeg. Den næste knap, altså man næsten kan gætte sig til, den midterste pickup. Det er så lidt mere en mere twangy lyd. Og den sidste er altså bridge pickuppen. Den helt tynde, nasale nærmest. Og får man 2 af dem samtidig, så er vi næsten i humbuckerland, ikke også? Sindssygt fedt. Så er der, nu er jeg på den forreste pickup her igen. Så er der den næste knap. Så trykker jeg på den. Den tager altså al tonen, spiser simpelthen tonen. Så i stedet for at man kan skrue på tonen, så er der enten al tone eller ingen tone. Helt blød og rund bliver lyden så. Så er der knappen, som vi kender. Den her, den plejer at sidde helt op på hjørnet. Heroppe på Les Pauls og på nogle Jazzmasters også. De er altså opad. Der har vi en lyd, og nedad har vi en rytmelyd. Så der er vi altså lidt nede i volumen og en lidt blødere lyd. Hvor her er vi klar til. Der er vi klar til at spille en solo. Der er vi klar til at spille en helt stor solo. Alt det her, det kommer igennem vores dejlige Vox AC10. Altså en god gammeldags rørforstærker. Jeg har givet en lille bitte smule rumklang derovre, men ellers EQ'en fuldstændig i 0, ikke også? Det siger ganske fantastisk. Kom ned i John Gotfredsen og prøv den. Prøv tremoloen af. Den kan både skrues helt af lige ved sådan og haps, og så kører det, og den kan både vende op og ned og hold om hej. Det er en fantastisk guitar. Vi ses i John Gotfredsen.